Og velkommen til ulykkehjulet med Bent Burg og Maria Hirse. Og i dag har vi besøg af glade musketier fra Naturpatruljen. Goddag med dig, Dr. Puskemusk. Hej. Og Ketil. Hej. Og Martin. Hej. Og jeg vil bede. Og vi skal have kategorien, og kategorien er. Er det lort? Den gælder I fandme aldrig. Ah, det er jo heller ikke at du gør det, Puskemusk. Men lad nu komme i gang. Det er fandme lige meget, det gør I ikke. Nej, men du nu træder du bare lige med at køre jorden omgang, ikke? Okay. Ej, pas! Pas, man! Rolig, Dr. Pjuskemusk. Så, Dr. Pjuskemusk. Rolig. Nu. Okay. Jeg går fandme noget lort alligevel. Jeg går fandme hjem og gætter en lort. Nej, nu skal du lige gætte på bogstav. Jeg gætter på L. Okay. Ding. Der var FL. Og ja. Ketil, så er det din tur. Okay. Ja. Hvordan fanden stopper det? Ding. 1200 point. Ja, du skal lige gætte på et bogstav. Nå ja, jamen jeg pointene de kommer jo først, ja. Okay, jeg vil gerne gætte på H, som i hamster. Nå. Ja. Okay. Er det også fordi det er lag, ikke? Og der er kun to. Ding ding. Sådan. Ja. Der var to H. Og så er det dig, Martin. Ja. Jeg kan ikke tælle i dag. Ej, der er tid til noget ekstra undervisning og regning. Ja, fint. Nu spiller vi lykke i hullet, Kælling. Tak. Så er det dig, Tyskebusk, igen. Jeg er gået. Nej, du står der stadigvæk. Du står lige foran mig. Og jeg tror, at jeg kan se på dig, at du godt vil gætte, hvad hele kategorien er. Jeg skal i banan nu. Så. Og det er det altså ikke. Hey, bananflue-lort! Ja! Det er rigtigt. Der er sgu da ikke HK og Y. Jo, der er. Banan-kue-klort. Det er altså rigtigt, synes jeg. Ligesom. Glemmer vi ikke, at bogstaven skal passe med løsningen? Nej, fordi de bare satte folk på bier, folk. Ja, det kan jeg nemlig godt finde ud af. Jeg er godt ikke så god til matematik, men jeg er bare super god. Hør grøn spasser! Tror jeg også, det kunne passe spasser? Ja! Det er jeg i hvert fald! Jamen, det er ligesom ikke valgt i en kronborg, jeg elsker, at det kunne passe spasser med grønt hår! Ja! Okay, og næste kategori er... Gør den større lort! Okay, bror, jeg har lige gået på PC, så jeg skal lige stille ham til, Martin! Vil du være fed lige at fortsætte spillet? Nej. Det er også fordi, det er Ketil nu. Okay. Hvad fanden skal jeg gøre, Kælling? Du skal ikke kalde mig en Kælling. Nå, hvad skal jeg så gøre? Hvad skal du rulle med hjul? Hvordan? Bare rulle med hjul, ligesom du gjorde før. Rulle med hjul? Rulle! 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 Nej, rullespil med hjul. Nej, du skal bare rulle rundt. Jamen, jeg giver fandme ikke et knæppet hjul.
Ja, det kunne da ikke sagt noget. Så sagde jeg, rulle det rundt. Så rulle det da for helvede, din psykopat, hvad så? Lad være med at tage min egen klamme stemme, den. Det kan jeg sgu ikke lade være med, jeg kan ikke klamme stemme. Jeg tager den banan ud af munden. Det er med at gå ud. Okay, lad mig... Digge, digge, nej. Digge, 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 digge. Digge, digge, digge. Ja, jul, det er åbenbart skæv. Digge, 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 digge. Digge, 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 digge. Ej, pas nu, gik jeg fandme for lidt over i overgangsstemme. Ja, det kan jo ske for en vær. Hvad? Ja, det kan jo ske for en vær. Nu er en pur tilbage. Og jeg hedder Ben Pur. Og hvad sker der så? Så kommer Martin, det er din tur. Nej. Jo, det er det. Nej. Jo. Så giver jeg fandme ikke med mere. Jo. Jamen det er det altså. Kan du så lige slå på det hjul der? Der røg båndoptageren sgu. Ej, fuck. Ej, fuck, jeg fandt fandme en 10'er under stolen. Selvom jeg står op. Jeg er lige nu. Okay, det siger vi så. Så skal jeg lige se. Så åbne øjnene. Ja, men så skal jeg lige tage vand bogstaverne nu. Nu skal jeg lige finde dem. Au, for helvede. Goddag. Goddag. Jeg er producer. Men I kan bare kalde mig Øvser. Det er lidt stejere. Okay, Øvser. Hvad skal jeg gøre nu? Du skal nok kæft, og så skal du lægge dig på jorden, så jeg kan slå dig i hovedet. Skal jeg sætte mig på hjulet? Nok kæft, og lægge dig på jorden, så jeg kan slå dig i hovedet. Okay. Så. Dig og så er der altså ikke noget med at kalde mig kælling, og så får du bare en lusning, godt. Hej. Så sig 7. 6, 8, 7, 9, 10. Så for dagen, nu tror jeg, at jeg er nødt til at trykke på den. Nej, nu skal jeg også på PC. Farvel.